Ja. Jeg troede, jeg var forlovet med Camilla. Nej. Hvad? Nej. Vil du ikke være forlovet med mig? Jeg var forlovet med farmor. Nå, for søren da. Ja, det er jo kedeligt. Nej, igen var jeg forlovet med bedfar. Jeg er forlovet med bedstefar. Nej, du er forlovet med farmor. Jeg er forlovet med bedfar. Ej, I kan godt begge to være forlovet med bedstefar, ikke også? Jo. Ja. God nok. Åh. Det er rigtig Spil nu, gynge, vi har bedfar. her, hva'? Hvad? Det er en god gynge, vi har her. Ja. Den har gjort sin gavn. Nå, i hvert fald. Jeg har sandelig haft udbytte ud af den på en gang skyld. Hvem har lavet den her? Den her? Det er ikke. Det er fremme mand. Se, vi har fået et bryllupsgave. Ja. Kan du ikke huske dengang, vi havde sølvbryllup, hvor der blev spillet? Og Jimmy var hjemme og spille hos os om morgenen. Ja. Kan du ikke huske det? Du var med far og mor derhjemme og Sif og Hjalte. Og der var mange mennesker. Mormor og morfar. Kan du ikke huske det? Var vi så også dernede? Nej, hjemme hvor vi bor. Hvor jeg bor? Nej, hvor jeg bor. Var vi derhenne igen? Og så spillede Jimmy nede på gaden. Sammen med nogle andre. Ja. Kan du ikke huske det? Nej, det er også mange år siden. Du var ikke så stor. Og Det så kan du ikke passede huske efter. mormor og morfar der. Nej. Så Sif og Hjalte? Nej, Sif og Hjaltes. Nu passede deres farmor. Hvem var farmor? Sif og Hjaltes farmor. Hvor er de? En, der bor i Jyllinge. Du ved da godt, hvem Sif og Hjaltes farmor er. Jo, det ved jeg godt. Nej. Har I set hende? Ja, det har jeg set mange gange. Hun er da altid hjemme hos Hjalte og Sif, når vi er der. Når vi er til fødselsdag, så er Hjaltes farmor der også. Ja. Det ved du da godt, og Valdemar. Hæ? Og Valdemar. Valte. Og Hjalte og Sif og mor.